Er du enlig eller samlevende? Hvis du er i tvivl, så se med her. Får du pension eller børnetilskud, eller skal du til at søge pension eller børnetilskud? Så er det vigtigt, at du ved, om du betragtes som enlig eller samlevende hos Udbetaling Danmark, da det har betydning for, hvad du har ret til at få udbetalt. Der er ikke faste regler for, hvornår man er enlig eller samlevende. Som udgangspunkt er 2 personer, der bor hver for sig, enlige, og 2 personer, der bor sammen på fælles bopæl, er samlevende. Men det afgørende for, om man er enlig eller samlevende er, om man sammen med en anden person har det, man kalder fælles husførelse. Det skal du nu se et par eksempler på. Først ser du et eksempel på, hvornår man bliver betragtet som samlevende, selvom man bor hver for sig. Her er en kvinde og en mand. Lad os kalde dem Kirsten og Henrik. De er kærester, men de bor ikke sammen. De har begge deres egen lejlighed, og de betaler husleje og andre faste udgifter hver for sig. Men de er mest hos Kirsten, og de spiser sammen næsten hver dag. Henrik betaler, når de køber ind sammen, og Henrik står for al havearbejdet. Kirsten og Henrik har også en bil, som de deles om. Samlet set betyder det, at Kirsten og Henrik har fælles husførelse. Derfor vil Udbetaling Danmark i denne situation betragte Kirsten og Henrik som samlevende. Du kan også godt blive betragtet som samlevende, selvom du bor sammen med en, som ikke er din kæreste. Det skal du se et eksempel på nu. Her er 2 mænd. Lad os kalde dem Thomas og Frank. De er ikke kærester, men gode venner. De holder egentlig deres økonomi adskilt, men de bor sammen i et hus, som de begge betaler husleje til. De har også en fælles mad- og husholdningskasse. Og så deles de om rengøring og andre praktiske gøremål. Det betyder, at Thomas og Frank har fælles husførelse. Derfor vil Udbetaling Danmark i denne situation betragte Thomas og Frank som samlevende. Det afgørende for, om man bliver betragtet som samlevende er, som sagt, om man har fælles husførelse. Det vil altså sige, at man samlet set har de samme økonomiske og praktiske fordele, som gifte og samlevende har ved at være 2 om at betale udgifter og ved at være 2 om at udføre det praktiske arbejde i hjemmet. Derudover har det også betydning, om I kan gifte jer. Det betyder altså, at du ikke kan blive betragtet som samlevende med din mor, far, bror eller søster, selvom I har fælles husførelse. Det er vigtigt, at du giver Udbetaling Danmark besked, hvis du går fra at være enlig til samlevende eller omvendt. På den måde er du selv med til at sikre, at du får det rigtige udbetalt.